Jeg går ud fra, at du vil have et kys. Et kys vil da være rart, ja. Jeg er prins Naveen. Du lod mig ikke tælle ud. Prins? Jeg blev forhekset af en voodoo-heksedoktor. Det ene øjeblik er jeg en prins, charmerende og velskabt på et dansegulv, og så det næste øjeblik... snubler jeg i de her. Alle tror, de kender historien om prinsessen og frøen. Du skal kysse mig. Hvad siger du? Kæreste prinsesse, det vil gøre mig til et menneske igen. Bare et kys? Medmindre du tryller om mere. Men ingen har vidst, hvad der skete efter kysset. Ikke før nu. Hvordan er du endt helt deroppe? Og hvordan er jeg endt helt hernede mellem alt det? Kommer kun i biografen. I Walt Disneys elskede klassiske tradition kommer historien bag det mest magiske kys, verden nogensinde har kendt. Det bliver rigtig godt! Walt Disney Pictures. Prinsessen og frøen. Kom, lav trutmund. Den var ny.